Til den mundtlige del af modulopgave 2 har jeg sammensat et meget simpelt kredsløb med 3 komponenter. Et batteri her med en pære og en modstand, og der løber altså en strøm gennem de her 3 komponenter. Først vil jeg gerne måle spændingsforskellen i kredsløbet. Der kan vi jo bruge et voltmeter. Voltmeteret skal indsættes parallelt med de ting i kredsløbet, der indeholder en modstand, det vil sige pæren og resistoren. Det vil sige, at vi kan sætte den ene ende her og den anden ende her og få en samlet spændingsforskel i kredsløbet på 9 volt. Derefter vil jeg gerne måle strømstyrken. Strømstyrken den indsættes i modsætning til spændingsforskellen parallelt, altså amperemeteret her, der måler strømstyrke, indsættes parallelt med den strøm, der løber gennem pæren og resistoren. Og der måler vi altså en strømstyrke på 0,3 ampere. Og det er sådan, at strømstyrken er den samme overalt i kredsløbet. Det kan vi vise ved det flyvende amperemeter her, altså 0,3 ampere før pæren, efter pæren, overalt i kredsløbet. Men derimod kan spændingsforskellen godt variere fra komponent til komponent. Her er spændingsforskellen i pæren for eksempel 3 volt, og spændingsforskellen i resistoren 6 volt. Det vil sige, at vi har den samlede spændingsforskel på 9 volt. Og det skyldes, at der er en anderledes modstand i pæren, end der er i resistoren. Det kan vi bevise ifølge Ohms lov. Her benytter vi os af R er lig med U over E, altså modstanden er lig spændingsforskellen divideret med strømstyrken. Og vi kan jo starte med at måle modstanden i pæren, eller udregne den. Der har vi altså en spændingsforskel på 3 volt, og en strømstyrke, som den er i hele kredsløbet, på 0,3 ampere. Det vil sige, at vi får en modstand i pæren på 10 ohm. Ligeledes kan vi udregne modstand i resistoren. Der har vi altså en dobbelt så høj spændingsforskel, det vil sige, at vi får altså også en dobbelt så høj modstand, altså på 20 ohm. Og da vi ved, at den samlede modstand i kredsløbet er lig summen af modstand i komponenterne, ved vi altså, at den samlede modstand i kredsløbet kan udregnes til at være 30 ohm. Til sidst vil jeg gerne udregne, hvor stor en effekt der bliver afsat i pæren. Og det er jo også meget nemt. Det udregner vi ved sammenhængen P er lig med U gange I, altså effekten er lig med spændingsforskellen ganget med strømstyrken. Her har vi en spændingsforskel på 3 volt og en strømstyrke på 0,3 ampere. Det giver os en samlet effekt på 0,9.